Erik, du holdt jo oplæg om her på Matrix Pro-mødet om klima og biogas, og så de her Matrix-bedrifter, hvordan det hænger sammen. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså man kan jo sige, at jeg tog udgangspunkt i den klimadagsorden, som vi har nu, som er meget aktuel. Så har jeg jo så beskrevet en model, hvor man prøver at løse en af økologiens store udfordringer, at producere uden konventionel husdyrgødning. Og der bliver biogasanlæg og biogasproduktion en central spiller i den sammenhæng. Og det er jo en kostbar konstruktion at skulle have ind i det økologiske landbrug. Og der rejser sig den mulighed at lave en matrixstruktur med større enheder og måske i samarbejde mellem landmænd, at det er en måde, man kan få råd til at indarbejde det her biogassystem. Og så havde vi jo så et eksempel fra Økologisk Landsforening, hvor de er ude sammen med en gruppe økologiske landmænd i Thy, og faktisk er tæt på at ville realisere den her model. Ja, fordi er det ikke rigtigt, at biogasanlæg bliver meget centralt i de her samarbejder, som I ser? Jo, altså, jeg tror ikke nødvendigvis, at man behøver at have biogasproduktion som en del af matrixbrug, fordi vi ved jo ikke endnu, hvad matrixbrug egentlig er. Det kan godt, altså, som der fremgår af diskussionen i løbet af dagen, så er det jo, at det ikke mindst er at inddrage et tæt samspil med forbrugerne omkring afsætning af produkter og få et mere alsidigt produktsortiment. Der behøver biogas ikke være en del af det, men jeg tror bare, at det kunne være en udmærket medkonstruktion. Når man nu har en større enhed, så kan man også være i stand til at få en bedre gødningsforsyning osv., som biogasen kan give. Og så er man jo samtidig med til at løse nogle af de samfundsudfordringer som energiproduktion, mindre klimabelastning osv.